Når man åbner op i Inspect Data, får man oppe i toppen en række valgmuligheder i menulinjen. Den første viser kuben, det vil sige de dimensioner og measures, man har tilgængeligt fordelt i kuben, som man arbejder i. Den næste kan man vise og skjule feltpanel, det vil sige, hvor kan man trække sine nøgletal og dimensioner hen, samt lave nogle filtreringer på. Man har et par knapper med pile, hvor man kan gå frem og tilbage, hvis man har nogle ændringer, man ikke vil have længere. Man kan eksportere ud til andre formater, blandt andet PDF og Excel. Man kan ophæve sine filtreringer via trakten. Man kan lægge nogle measure expressions, nøgletals expression, hvis man eksempelvis ikke ønsker at se 0-tal. Man kan gå i tandhjulet med pivot properties og lave yderligere ændringer, som vil blive vist senere hen. Og så kan man styre lidt omkring formater, hvor mange komma-decimaler man gerne vil have på sin tal. Helt ude til højre har man en palette, hvor man kan gå ind i design og styre nogle af de visuelle ting i sin tegl. Når vi står inde i udviklermiljøet på en Canvas-rapport og gerne vil lave ændringer inde i Inspect Data oppe i højre hjørne på en tegl, så får vi givet en menulinje oppe i toppen med en masse forskellige muligheder. Den første, hvis vi trykker på den, så får vi givet det hierarki, vi har i kuben, det vil sige, hvilke nøgletal kan vi tilføje, og hvilke dimensioner kan vi tilføje til det. Det handler egentlig om, hvis vi lige trykker på nummer 2, hvor vi får field panels til at lægge nøgletal i bunden, og dimensioner i henholdsvis rækker og kolonner, filter oppe i toppen. Så kan vi i princippet tage en dækningsbidrag og dobbeltklik og få den med ind som tal her, så den falder ned i Measure. Vi kan tage nogle måneder, vi kan se, der allerede er lagt ned i rækkerne, kunne vi i princippet trække herover. Får vi et år og måned derude, og vi kan måske lægge årene ned i rækkerne. Så her der kan vi sætte lidt omkring, hvor skal tingene være rent visningsmæssigt fra kuben af. Og vi får vist et field panels og tingene fra kuben af. Så har vi frem og tilbage pile i forhold til, hvis vi laver en ting, vi gerne vil med tilbage, så trykker vi tilbage, og så falder årene tilbage, fordi det var den sidste ændring, vi lavede. Vi kan eksportere til PDF, Excel, og også bare gemme generelt til, hvis den skal have et andet navn. Vi kan lave en kopi som billede, eller copy. Man kan også gå ind på pivoten herinde og lave en kopi af sin tal og kopiere andre steder hen. Hvis man har sat et filter, eksempelvis i januar, så har man knappen heroppe til at nulstille alle de filtre, man har lavet. Vi har measure filter, der bliver vist senere hen, hvis vi for eksempel ikke ønsker at se et nøgletal med 0-tal. Vi har pivot properties, vi vil komme ind i senere. Vi kan zoome ind og ud, alt efter hvor tæt på vi vil se det. Vi kan sætte flere og færre decimaler på, afhængigt af, hvad der ligger nede i kuben. Og så kan vi lave et quick format, så vi eksempelvis kan ændre tal til procenttal, så markerer og så ændre over til procent. Det er menulinjen helt overordnet set ind i Canvas Design.